Hejsa, måske så du mig i forrige uge i den nye serie, der hedder Danmarks bedste portrætmaler, og der var jeg så heldig at komme igennem nåleøjet og være med. Det var en stor oplevelse at være ude på Koldinghus, og ikke mindst var det nervepirrende, for man skulle lave det her portræt på kun 4 timer, og ikke alene det var man omgivet samtidig af kamerahold, kendisser, dommere og så videre. Jeg slap igennem nåleøjet ved at lave et selvportræt på mørkt velurpapir med pastelblyanter. Og der er 2 spørgsmål, jeg efterfølgende har fået, som går igen og igen. Det første spørgsmål lyder på, hvad var det for en gitter, jeg havde på min iPad, og hvordan gjorde jeg? Og nummer 2, hvad var det, jeg tegnede og malede med? Jo, lad mig forklare dig her. Selve gittermetoden er en meget gammel metode, som er anvendt af de gamle kunstnere, og den har jeg også anvendt, og det gjorde jeg ved at installere en app på min iPad, som hedder Grid. G-R-I-D, hvis du søger det. Og hvad tegnede og malede jeg så med? Jo, jeg tegnede og malede med det, der hedder pastelblyanter og pastelkridt. Soft pastel kalder man det også. Og hvad er det så? Jo, man siger faktisk, at det er den reneste form for farve, der overhovedet findes. Det er ca. 98% ren pigment blandet op med en smule ler, så det fås ikke mere farvestrålende og mere klart rent faktisk. Pastelkridt og pastelblyanter findes i mange forskellige udgaver og mange forskellige former, i forskellige hårdhedsgrader osv. Der findes der også det, der hedder oliepastel, og det skal man ikke forveksle med softpastel, fordi der er blandt olie i og bruges til et helt andet formål. Altså, jeg lavede det, der hedder softpasteller og bløde pasteller. For at overhovedet kunne tegne og male med pasteller, dem der hedder softpasteller altså, ja, så er du nødt til at have et bestemt underlag. Et ganske almindeligt stykke papir eller læder kan ikke gøre det, fordi det har ikke greb nok. Det vil sige, det har ikke en form for underlag, du kan tegne på, ellers vil det falde af. Så derfor er du nødt til at anvende en speciel form for underlag. Og i det her tilfælde har jeg valgt at bruge velurpapir i udsendelsen. Velurpapir har den fordel, at det er super lækkert at tegne på, og du kan nemt blende på papiret. Det har dog den store minus, at du kan ikke sætte en streg forkert, du kan rent faktisk ikke viske ud i selve papiret eller på papiret. Og det betyder, at der er ingen plads til at lave nogen fejl overhovedet. Så med andre ord, du kan lave fantastiske tegne- og maleresultater på velurpapiret, men laver du en eneste fejl, ja, så er du prisgivet og sandsynligvis må give op. Under de omstændigheder og med det materiale, jeg havde valgt at være med i udsendelsen, ja, så var jeg tvunget til simpelthen at måle op, så det hele sad korrekt og var lige i øjet, og det gjorde jeg i hjælp af gridmetoden. Normalt, når jeg laver et portræt i pastel på velurpapir, ja, så bruger jeg normalt de her 6-8 timer på det. I det her tilfælde skulle det laves på 4 timer, og heldigvis havde jeg en model, som kunne sidde stille så længe. En af mine formål med at være med i udsendelsen var også at gøre pastel og pasteltegning maleri meget mere kendt, end det er i forvejen i Danmark. Jeg håber, at jeg har svaret på nogle af dine spørgsmål, og at du skulle have lyst til at gå i gang med at tegne med pasteller og male med pasteller. Hvis ikke andet, så god fornøjelse herfra, og skulle du have lyst til at stille nogle spørgsmål, er du altid velkommen.